Jakob Jensen MyLock er en ny dansk opfindelse, der ved hjælp af din smartphone og sikker Bluetooth låser din dør op, når du nærmer dig. Helt uden nøgle eller kode. Med MyLock bestemmer du så fra din mobil, hvem der må komme ind og hvornår. Du kan nemt selv montere MyLock, som passer på de fleste ydre døre. Du kan få MyLock i flot og tidløs Jakob Jensen-design hos isenkræmmere og i store magasiner for kun 1499.